Hej, nu skal vi give en rigtig varm velkomst til ildsjælen Aske Blæsild. Og du arbejder jo med utilpassede unge ude i ghettoen 8210 Aarhus Ving. Det er rigtigt, ja. Er det noget, du brænder for? Kan jeg ikke få noget vand? Jeg har det simpelthen herrevarmt, altså. Jo, giv mig noget vand. Så skal jeg. Og du spurgte om noget med mit job, eller hvad? Om det er noget, du brænder for? Nej, jeg hader mit job. Jeg er totalt udbrændt og pisse træt af at bo i skod på arbejde. Okay, du døjer altså med en af de her store erhvervsproblemer og stress. Nej, ikke endnu, men til gengæld så har jeg har halsbrand, og så har jeg også noget med maven. Okay, altså mavesår, eller? Nej, det er mit mildt. Altså mildbrand? Ja, det gør hammerende heller. Det er fuldstændig umuligt at opholde sig i en lufthavn. Kan jeg få noget mere vand? Hold da op, mand. Få noget mere vand. Er det nogle problemer, du har døjet med længe, eller? Ja, for helvede, jeg har haft det lige siden mit gamle arbejde på almindelig brandbank. Kan vi ikke tænke for vand? Det er simpelthen så meget det. Nå, ja, okay. Men imens så kan vi jo lige se, hvordan det gik for Dansk Robotunion i X-Factor.